Jeg læser til civiløkonom i Sønderborg. Ja, på Hans Højskole Syd. Hvad siger du? På Hans Højskole Syd. Ja, så kan du være, at øklimaet gør dig det godt. Hva? Så du, jeg siger, at det kan være, at øklimaet gør dig godt, så du kan møde med fornyet energi, når du vender tilbage til fastlandet. Jeg siger jo, at fastlandet er derovre. Jylland, er det ikke fastlandet? Hvad siger du? Sagde du ikke? Ringer du ikke fra Jylland? Nej, jeg ringer fra Birkerød. Jamen, du bor i Jylland, ikke? Ja. Jamen, hvad jeg siger? Af fastlandet. Okay, glem det. Ikke så mindre. Det kan være, at du kan bruge noget af din energi, som jeg snakkede om før, til at føre Hugo trygt og sikkert igennem spillet. Ja. Først skal du se et kort, som ser sådan her ud. Og det er din rute. Der skal du samle en masse guld sammen. Ja. Og du får jo 100 kroner per guldklump, så det kan godt betale sig at samle en ordentlig portion sammen. Yes. Det kan være, at du... Jeg tror, du har noteret den. Du skal ikke nå at skrive den af. Ja, den sidder fast nu. Okay. Lad os kaste ud i det. Du har 3 minutter og 3 liv plus huseejet. Det var ikke meget. Tag det bare helt roligt. Vi skal nok klare den sammen, os to. Det gør I forhåbentlig. Selvom du ikke er tilfreds med den mængde liv, du har fået. Højre. Hop. Flot. Venstre. Hvad gør du nu, den her sag? Jeg går til højre. Det var også meget svært. Nu bliver det svært. Nå, vi går fremad. Du virker meget sikker. Ja, det er jeg også. Har du skrevet kortet af? Nej, vi går til højre. 800 kroner har du. Venstre. Godt. Flot. Du skulle næsten tro, du har prøvet det her før. Vi går til venstre. Vi kan prøve til venstre igen. Du lyder ret overbevist. Hvad med et kort? Kan ikke friste? Masser af penge har du i hvert fald. Skal vi tage et kort? Det ved jeg ikke. Det er op til dig. Hallo. Jamen, jeg er der nogen hjemme? Nå. Det skulle du vidste. Vi prøver at gå til højre, så. Du var vist en lang vej derovre. Men pigen vendte dig i den rigtige retning. Du er for meget for ærende her. Ja, ja. Oh, nej, du. Det manglede måske også bare, vil du sige. Ja. Det kan ikke under mig. 1.500 kroner. Der var du ikke hurtig nok. Åh. Nu skal du være hurtig her. Nej, så går du til venstre. Han er lidt langsom, er han, ikke? Nå, vi prøver igen. Så helt nedkørt. Hvor skal vi hen, du? Ja, vi prøver at gå til venstre også. Det er det, du ville have gjort før. Ja. Nej! Er du gal en kineser? Hvor skal vi hen, du? Ja, vi skal over broen. Joho! Så finder vi ud! Du blev vist. Du blev forsinket lidt undervejs. Ja. Jeg tror ikke, du helt havde regnet med, men i hvert fald så fandt du ud af labyrinten. Så det, du skal gøre nu, det er at hoppe over broen, og så har du sikret dig 5.000 kroner. Du skal bruge tast nummer 5, og jeg må lige minde dig om, at Hugo reagerer først, når du slipper tasten igen. Ja. Det har du tjekket på? Det har jeg helt tjekket på. Okay. Lad os se, hvad der sker. Yes. Hop. Nej. Han er lidt langsom. Så se mig dog for. Så har du kun et liv tilbage. Det er i orden. Juppie! Det var flot, det her. Han er blevet hurtigere, Hugo. Eller er det dig? Ja, men han er lidt hurtigere. Juppie! Skal bare lige... Juppie! Sådan. Fri sti. Juppie! Nu kneben. Juppie! Hop! Juppie! Hallo. Udmærket. 5.000 kroner hjemme, så nu er det faktisk op til dit held.
om det skal være 7.500 eller om det skal være 10.000 kroner. Ja. Du skal vælge en af de døre, du står foran. Kan man få lidt hjælp? Hvad siger du? Kan man få lidt hjælp? Desværre ikke. Jeg ved det heller ikke. Hmm. Men beslutningen er din. Ja, det er jo svært. Ja. Helle, Bella og mig fortælle. En af dem skal det være. Hvad siger du? Jeg tager nummer 2. Er det i orden? I orden med mig, ja. Det er formålet ham der. Åh, nej. Det fik du for din ubeslutsomhed. Nej, det tror jeg ikke, du gjorde. Men 5.000 kroner fik du i hvert fald. Hvad siger du? Jeg siger, der er hurtigere end Hugo, hva'? 5.000 kroner hjemme i hvert fald, så det vil jeg skrive ud på en gevinstopsparingskonto til dig. Prægfuldt. 5.000. Flot ser det ud. Torsten Frederiksen. Ja, bare kan med Thor. Okay, det skulle jeg have været lidt hurtigere med. Det er ikke fyldt så meget. Der er i hvert fald noget at tage med hjem til fastlandet. Du får noget mere. Jeg har nemlig et par solbriller til dig også. Et par Ray-Ban-briller. Og som prikken over i'et får du en sweatshirt med Hugo. Perfekt. Fordi du vil føre ham så sikkert, som du nu gjorde, igennem labyrinten. Er der ikke nogen sygevinster? Det var det, du lige fik. Okay. Tak, fordi du vil være med. Tak. Hej. Birte Kirk, på den anden side af den her væg herovre sidder der en skorpion og venter. Hvad kan du sige om ham, inden du ser ham? Ja, jeg vil jo forvente, at han er utraditionel, speciel, og specielt i forbindelse med sit arbejde. Og, ja, så altså ikke bestemt ikke nogen gennemsnitstype, heller ikke hvad kendte mennesker angår, for man kan selvfølgelig sige, at de kan vel aldrig være helt gennemsnitlige, siden de sådan gør sig bemærket. Men han må kunne lide at leve utraditionelt, specielt hvad arbejde og karriere angår. Jeg vil jo gå ud fra, at han ofte overrasker, går på tværs af gældende normer eller holdninger og standards, den slags ting. Kan du sige noget om, hvilket arbejde det er, han... Ja, altså jeg vil jo, ja, det er ikke så svært at gætte. Jeg vil absolut tro, at han jo nok er sine kunstner. Mm. Og det er fristende at tro, at han blandt andet kunne have gjort sig på tv, fordi Uranus, som i astrologien symboliserer tv, står i erhvervsfeltet, så derfor er det et gæt, jeg gør, at måske han specielt har slået sine folder der. Mm. Men uanset det, så vil jeg... faktisk mener, at de største talenter ligger i forbindelse med at bruge sin formuleringsevne, også skriftligt, skrive forfattertalent. Mm-hmm. Han er tilsyneladende overordentligt godt begavet, intellektuelt, der sidder virkelig godt hovedet på ham tilsyneladende. Mm-hmm. Og jeg vil næsten sige, det kunne da godt glimtvis grænse til genialitet måske. Mm-hmm. Selvom det ved man jo aldrig, det afhænger jo noget af personen, men i hvert fald mulighederne for det, de vil være til stede. Og det ser faktisk ud som om, han har klaret tilværelsens knups, fordi jeg kan ikke se, at han ligefrem altid har haft det nemt, men han har en fortræffelig evne til at trække sig oven ud af problemer, også følelsesmæssige knups, via formentlig sit gode hoved og humoristisk sans, så den vej vil han formentlig kunne trække sig ovenpå. Skal vi se, om vi kan trække ham herud, og så prøve at se, så du kan få at se, hvem det er. Værsgo, velkommen Jesper Klein. Tak for de beskedne ord. Tja, sådan lidt genialt. Altså lad os nu tale tv, scenekunstner, tv. Ja.